Og tilbage og Skisgaard. Ikke afstået, det kommer her. Udligning fra Nicolai Wallis. Med respekt for sin forside, Silkeborg vil han ikke at juble. Wallis på kanten af feltet, han får den der. Wallis! Ja, Brøndby! Nicolai Wallis! Skisgaard ligger i feltet. Wallis kommer derind, og så laver han mål for tredje kamp i træk. Her ligger Nicolai Wallis! For fjerde kamp i træk. Nicolai Wallis, det helt store omdrejningspunkt, rent offensivt i Brøndby. Læg tilbage til Divkovic, der tager den ned, det er meget smart lavet, det er Klipperne afleveret, og Vind Sanden, og Væk, han står der igen, 5 kampe på stribe. Så er plads over hos Wallis, skal over til højrebenet, Wallis, og den sparker han ind. Det er høj klasse.